eller noget. I dag vil vi lave en hel masse interesse. Vi ses! Det kan jeg i hvert fald. Hvorfor kan du godt lide fodbold? Fordi at, måske både på grund af, at jeg selv har spillet meget, og alle mine kammerater og sådan noget. Jeg er vokset meget op med fodbold. Gad du gå til fodbold? Jeg går til fodbold. Ja, jeg spiller noget af det her. Super Old Boys, det er de rigtig gamle spillere. Ja. Vil du gerne være fodboldspiller, når du bliver ældre? Jeg vil gerne blive ved med at spille så lang tid, som jeg overhovedet kan. Ja. Jeg gider ikke rende rundt med et gangstativ og spille, men så lang tid mine ben kan holde til det, så vil jeg godt spille fodbold. Hvad synes du om fodboldspillere? Jamen, jeg synes, det er rimelig godt om fodboldspillere. Der er selvfølgelig nogen, der opfører sig bedre end andre. Ja. Og der kommer man jo til at tænke på sådan nogen som Niklas Bentner, og nogen, der måske ikke lige er så gode til at opføre sig pænt. Men generelt synes jeg godt om fodboldspillere. Ja. Hvem er din yndlingsfodboldspiller? Min yndlingsfodboldspiller? Ja, det må jo nok være sådan en som, selvom det er en mange godt kan lide, så er det nok sådan en som Ronaldo. Ja. Hvorfor kan du godt lide det? Fordi jeg selv går til det. Det er en fed sport. Gør du? Nej. Vil du gerne være fodboldspiller, når du bliver stor? Ja da. Hvad synes du om fodboldspillere? Hvad mener du? Hvad synes du, de er gode, dårlige? Det kommer an på, hvem vi snakker om. Vi snakker bare om en eller anden spiller. Snakker vi om Ronaldo? Ja, Verdens det kan vi. bedste. Ingen ord. Det kan vi godt tage. Hvem er din yndlingsfodboldspiller? Ronaldo. Godt. Kan du godt lide fodbold? Ja. Kan du godt at gå til fodbold? Ja. Hvorfor? Jeg skal til bold. Ja. Fordi man kan finde. Vil du gerne være med? Vil du gerne være fodboldspiller, når du bliver stor? Ja. Hvad synes du om fodboldspillere? Hvad med dig? Ja. Gad du godt gå til fodbold? Ja. Hvorfor gad du godt? Fordi det er sjovt. Hvad med dig? Fordi det er sjovt. Vil du gerne være fodboldspiller, når du bliver stor? Ja. Hvad synes du om fodboldspillere? Hvad med dine yndlingsfodboldspillere?